Tillykke med den dobbelte nulrunde. Tak. Første gang, du rider på Sankt Ejer. Hvordan har det været at være med? Altså, det er stort. Det er rigtig stort. Mm. Det er kæmpe, ja. Altså, det er jo bare et kæmpe menageri hernede. Det må man bare sige. Det er et stort kulisse ude i. Ja. Og jeg har ikke prøvet det før. Altså, Nej. Det er jo første gang, jeg var med hernede sidste år. Og hjælpe Søren med hesten hernede, så jeg så det. Og der sagde han, næste år, jeg rider du her på Ginette. Og vi lagde planen, og det er fuldt. Altså, og den er fuldt. Ja. Det er fedt. Hunden sprang jo, eller har sprunget to sådan helt exceptionelle runder. Hvad er det, hun kan? Jamen, den er så skarp. Altså, den vil ikke røre en bum. Og den vil bare altid være forsigtig. Og så er den altid fuldstændig koncentreret. Altså, jeg ved, hvor jeg har den henne. Så det er sådan, jeg har bare en bedste ven, der vil rundt på. Fordi hun vil gøre alt for at gøre sit bedste altid. Ja. Og det ved jeg. Altså, det er kun, hvis jeg laver en fejl, at den så ligesom tænker, hvad laver vi? Men ellers så vil hun altid være sit bedste. Det er, jeg synes bare, den har bare noget ekstra ved det der i sig. Ikke? Altså, det er en ekstra, den er i. Og finale på søndag på Stor Stadion. Ja. Spændende. Ja, det er fedt. Ja, første gang, og så Stor Stadion. Ja, men vi glæder os. Jeg ved, nu har vi lige kigget lidt derinde også. Ja, det er stort nok derinde. Det er fiskstadion. Men det er... Vi glæder os. Jeg glæder mig helt vildt. Det bliver så fedt. Og jeg ved, at hun tager det bare med en storm. Det ved jeg. Altså, der er ikke noget der. Hun skal nok komme til at Hun er en kammerat, det ved jeg. Så det er måske mig, der har lidt kriller i maven, men den har jeg ikke. Altså. Den har jeg. Ja, vi vil glæde os at krydse fingre på søndag. Ja, det gør jeg. Det må jeg gerne. Og sende lidt min vej. Det gør vi. Det vil jeg gerne.